Okay, jeg siger 3, 2, 1 nu, ikke? Og så 3, 2, 1 nu. Hey, oh my god, jeg røg lige af. Var du udover? Ja, om igen. Og velkommen til Tietevs. Skal jeg sige ja til questen, og så skal du lige styre det, så det skal pisse af helvedes til. Okay, og velkommen til dig, August Solheim. Hej, jeg bliver det ud. Det er sygt. Du er der CPR nu. De CPR nu. Alright. Så er det jo bare mig her. Så lad os lige lave en hurtig sådan her montage. Montage time! Tak. Vi er færdige der, du. Ja, vi? Nej, det er så sygt. Rimelig meget færdige der. Ja. Vi skal faktisk bare mod nord. Okay, man. Så er der faktisk et dilemma her. Det har jeg selv lige fundet på. Okay, du har selv... Oh shit, man, hvad laver jeg? Der er fucking kæmpe skib deroppe bagved. Vi skal ikke tæt på den der. Nej. Fuck, man. Kæmpe dilemma, jeg selv lige har fundet på. Vi er slet heller ikke på vej nord, men altså fair nok. Er vi ikke? Nej, det er vi det slet ikke. Er de bag os, det store skib, egentlig? Ja, men fuck dem, men... Skyder de efter os? Ja, det er den. Ja, det er den der. Fucking fuld. Hvad så, venner? Hvad så? Hvornår opgiver du dit sæde i offentlig transport? Selvfølgelig. Okay, sådan her. Og det føler... ikke er træt i benene. Nej. Jeg føler, jeg synes, den er rimelig sådan indforstået og obvious. Hvis der er proppet, du sidder ned, og der er en ældre dame eller mand, eller whatever, altså du ved, der er et ældre menneske, der stiger ind, så opgiver du dit fucking sæde. Men hvor meget ældre, dude? Meget ældre, fordi 60, okay. De kan godt stå. Og det er et andet dilemma, det er også et andet dilemma. Du ser de gamle, bla bla bla. Men hvis der er et andet sæde, hvor de bare lige bliver nødt til at bare gå lidt, eller forstår du, hvad jeg mener? Så må de fandme, så må de gå derhen. Lidt mod øst, okay. Så må de gå derhen, ikke? Fordi, ja mand, jeg gider sgu da ikke... Okay, jeg har et dilemma. Der er sådan en... Nej. Jeg har en udbygning her. Godt. En gravid kvinde, en fucking 90-årig gammel dame, eller en 7-årig mand, der har brækket benet. Okay, en 7-årig mand, der har brækket benet. 7-årig mand, der har brækket benet. Hvad er dilemmaet? Jeg mener, hvem giver du sædet? Okay, en gravid kvinde, eller en 7-årig... En hvad? 20-årig gammel mand, der har brækket benet. 20-årig gammel mand? Eller en fucking... 20-årig? Eller et 90-årig kvinde. Okay, jeg føler, du har givet mig 3. Altså, er der 3 der? Du siger en gravid kvinde, en 20-årig mand, der har brækket sit ben, og en 90-årig. Altså, jeg er jo... Ham, der har brækket benet før. Det er den gravide kvinde. Altså. Homie. My brother, altså dude... Big badangedangs. Nej, dude, homie, han har brækket sit fucking ben. Dude, okay, de har sat sit sejl ned derhen. Hvad står jader, dude? Ja, det er godt. Homie. Vi kan ikke tage dem der, det er et kæmpe skib. Captain by Ikomusi pledge to Russian soldiers, bro. Det der skal vi bare ikke bede om. Vi sejler forbi det her, man. Til venstre for helvede knægt. Det var fint dilemma, det der. Det var fint dilemma. Det var okay. Jeg ved ikke, hvor vi skal hen, mand. Giv mig lige der. Nej. Eller hvad? Lige direkte venstre. Altså, det er den her ø, vi sejler forbi lige nu. Oh my god. Det var så venstre. Jeg ved ikke, altså jeg er jo kaptajn, men jeg ved ikke, hvad man kalder sådan en styrfører, eller hvad, eller kortlægger. Det er du fandme... Det er højre. Du drejer til højre nu. Ja, er det ikke der? Er det til venstre, eller er det til højre? Hvor fuck skal vi være? Oh my god. Jeg har sagt venstre. Vi er fuldt forbi det, mand. Det er bag os nu. Jeg tjekker recordingen, og så hører jeg det. Du gøjler. Bare vent, okay. Du giver slip på roret nu, Gies. Er det den der lille der? Nej, det er ikke. Det er helt derovre. Vi sejlede totalt meget forbi det. Nå, men er det den der er derhen ved solen? Nej. Det bliver godt, det der. Det bliver godt. Sådan der. Så er der en, der spørger her om... Er jeg dum? Fordi jeg tænker på... Ej, det kan jeg ikke sige. Er jeg dum, fordi jeg tænker på en myres helbred? Jamen, er det eneste, eller hvad? Hvorfor tænker personen på myres helbred, eller hvad? Bare fordi, altså, jeg siger bare nej. Eller ja, undskyld, du er fucking dum. Ja, men samtidig, hvad indebærer det? Jeg kan ikke helt, altså, hvad... Det er ikke, om de har lungebetændelse, altså, jeg ved det ikke. Men hvad? Er der andet en? Der er nogen, der skyder efter os? Nej, det er bare en kanon, der står inde på bredden. Nej, hvad snakker du om? Der er der ikke en skib der? Nej, det er meget der.
Gadonk, mand. Fuck, der er mørkt. Hvorfor er der så mørkt? Hvor er han? Skal vi op eller hvad? Op nordvest, ja, det må vi have. Nordvest, da. Skal vi til nordvest? Jeg kan ikke se skid. Okay, det er crazy dilemma det her. Kom med det rigtig forkert, det er om det er forkert at tage ud og fiske i stedet for at være sammen med sin mor, efter hun lige har været til operation. Hvad er det for en operation? Altså, det kommer meget an på det, synes jeg. Og det moren har brækket benet. Ej, tag dog ud og fisk, mand. Din mor, hun er voksen kvinde. Er det en fisketur, der var planlagt over længere tid, eller er det bare sådan en... Er det sådan en, din mor... Og hvor er din far? Ja, dude, for fucking min far, man er fucking død i bilulykke. Det må ikke være med, mand. Okay. Seeking treasures left to gather dust at the cliffside camp. Seeking treasure left to gather dust. North East Side Lanterns Thrust. Cliffside. Okay. Jeg ved ikke. Altså, jeg vil sgu tage med min mor, der må være helt ærlig. Ej, prøv. For det første, du fisker ikke, så ja, altså, du skulle ikke ud og fiske. Jeg har jo fisket før, så har jeg det. Og jeg synes også, det er meget hyggeligt, mand. Altså. Jamen, det er jo ikke noget, du gør. Det skulle det mere hyggeligt at være sammen med min mor, egnest. Hvad er der? Jo, men det er jo ikke et dilemma. Ham her, eller hende der spørger, ikke? Hun er sådan, oh my god, kan jeg det her? Oh my god. Ikke? Altså, ja, det kan du da godt. Hvis det er sådan silikone og vapser. Ikke sådan, mor skal bruges. Så du bare sådan, ja mor, jeg er her for dig, jeg er her for dig, mor. Okay, hvad var det, vi skulle have? Jeg ved ikke, man. Okay, hvad sker der så? At the stern guardian of the canyon pass, the treasure will cruise at hand. 6 pace is north dig up the land. At the canyon pass. Men prøv, at the canyon pass, må det der vores skib, er det? Jo. Det er lidt en canyon, og du passer igennem. Jo. Jo, det er det. Hvor mange skridt? 6 paces. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Ja, det var mig. Om der er på teamwork. Lad mig. Jeg driver. Fuck, man, jeg har ikke noget tilbage. Var det det? Vi har ikke fået noget mere, har vi det? Hvad siger du? Hvad siger du, Thomas? Der er ikke mere her, vel? Nej. Så, we got that shit. Ej, den er lort, den her. Den tager jeg ikke. Jeg skal lige rette den her lort til. Skål der. Fuck, nu går jeg op. Der ligger også noget ude i vandet der, kan du se det? Så drej den lidt til tage lortet af. Og stop den. Right, you ready? Raise the anchor, man. Wow, jeg scared dig lige, man. Raise the anchor. Skal vi finde en... Vi skal bare lige acceptere en ny quest. Hvad siger du? On fetches rest, brave and old, I sought to hide my plundered gold. Fetches rest, ja. Ej, det er rigtigt. Det der siger jeg bare. Der. Venstre. Vi har fucking været på den her farm. Vi skal nord hvad? Nordøst. Nå, men hvad så med, hvad vil du helst? Nuke en by med 1 million indbyggere, eller slå din mor ihjel? Ej, homie, dude, det kan man jo ikke svare på. What the fuck? Sorry, mom. Jeg vil nok... Ja, dude, sgu da sorry. Ej, undskyld. Altså, det er ukristeligt. Homie, du bliver jo nødt til at dræbe din mor. Men du kan ikke sådan... Du har også fængselsstraffen eller hvad? Jamen, det vil du sgu da alligevel, hvis du nukede en fucking by med 1 million. Hvis der ikke var nogen, der vidste, det var mig. Jamen, det kan du også sige om din mor, ja. Det er jo et andet dilemma. Det handler ikke om det. Det handler om, kan du leve med? Okay, er det 1 million dårlige mennesker, dog? Det er bare en random by, eller du ved... New København, eller... Ej. Ja, yeah, honestly. New København, eller dræb din mor. Okay, sorry, mom. Det er mor, jeg svinget der. Sorry, mom. Den er jo den klassiker. Kom med. Hvad vil du helst? Bolle en ged, men ingen ved, du har bolle en ged. Eller alle tror, du har bolle en ged, men du har ikke bolle en ged. Så man boller en ged, men ingen ved... Dude, obvious... Okay, sorry, men... Nej, det er ikke noget obviously, dude. Altså, det er obviously bolle en ged. Alle tror... Nej. Du mener, at du hellere... Nå, men hvis alle tror, du har bollet en ged, så kunne du lige så godt bare have bollet en ged. Jo. Du har ikke lyst til at bolle en ged. Du ville i virkeligheden kunne gå ud og knæppe en ged. Du ville have kunne knæppe en ged nu, uden at jeg vidste det. Fucking skidt derovre mig. Du er den dårligste kaptajn i verden. Du kan jo ikke finde rundt, selvom der var kort i din pande. Hvad snakker du om? Det er jo ikke den her. Men for helvede, jeg kigger på mappen. Ja, det gør jeg da også. Men dude, det er jo det, vi fucking er i gang med at sejle rundt om den der ø, vi ikke skal være på. Så er vi her. Hvor er det? Hvor får du have mig hen egentlig?
Lige her, right? Her, skal jeg lige vende den rundt så? Så hvis der er en, der kommer ud, skal vi have en grappling hook klar. Lige der. Er der ikke det? Der kan vi godt lægge ting, okay? Men hvorfor er der så meget... Hvorfor er der mørkt hele tiden, mand? Vi skal gøre det samme igen, det har vi gjort før. Hvor fuck var det der fire tree henne? Er det gold pouches der? Det er det fire tree, lige her. Det er gold. Hvor er det? Tail of the fire tree. Oh my fucking god. Nå, men var det ikke den her, vi prøvede, som vi ikke kunne finde ud af? Ej, der er afsindig mange af de der. Jeg føler ikke engang, du behøver at stå på dem, før du bare bliver skudt afsted. Hvor er du? Det ligger. Jeg kan ikke se det. Den siger, find the tail of the fire tree. Ja. 9 paces west by west. Nå, men du skal jo bare 9 paces fra træet deroppe. Det er fucking svært, han har så mange gejser. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jeg har fundet det. Nice. Skal jeg lige? Montage. Tog du den, eller hvad? Nej, det gør det. Oh my fucking god. Jamen, det er lidt nøje. Nej, jeg kan ikke den også fik den hårdt. Nej. Den kan ikke. Løb. Hvorfor skib han? Jeg ved ikke hvor. Kan du se mit navn? Nu er det den dag også. Okay, vil du hellere have en finger som tissemand, eller tissemand som finger? Nej, det er ikke så. Det er da fucked, ikke? Fordi det er sådan, hvis du vælger en finger som tissemand, så forsvinder den glæde jo, ikke? Men det må jo være forfærdeligt at have det som fingre, jo. Er vi overhovedet på rette vej? Altså, har du styr på det der kompas? Skal vi derind? Er det der, den vil have os til? Det er kæft, mand! Det er kæft! Hvad sker der? Det var fandme tæt på, det er der bare. Jeg har ikke sovet i nat. Nej, er du sikker på, at det er den, ikke? Jeg tror, de holder der, hvor at lave det der dykke noget. Det kan også være. Det er lige før, man skulle gøre det før. Hvis de prøver på det der dykkehalløj, så det kunne sgu være sindssygt. De går hen og hijack lortet fra dem. Nej. De gør det. Jamen, skal vi ikke gøre det? Med det samme. Jamen, så vent lige, hjælp mig med sejler. Vi gør det. Oh my god. Oh my god. Sejler de nu? Nej, den er oppe derhenne, ikke? Yes, dude. Oh my god. Men så skal vi lige... Hvordan gør vi nu? Skal vi bare sætte sejlet lige siden af? Nej, jeg skyder bare den her harpun på den. Ja, og jeg stopper lidt skibet nu. Okay? Hvor fanden er du på vej hen? Yes, bare vent. Just take it easy. Sådan der. Kører vi lige herhen. Ja, vi parkerer lige ved siden af. Ja, er du bare? Og så er det op ved siden af det. Over på den. Skal jeg sætte anker, du? Okay, har du brug for noget? Er der noget? Der er ikke noget. Oh my god. Ej, hvor er det griefing det her. Jeg har det ondt. Det er faktisk så dårlig stil. Det er faktisk forfærdeligt dårlig stil. Havde de ikke noget? Dude, du ved godt, at vi bliver jo totalt targeted. Gør vi ikke? Fuck, det var too bad, det der. Tænk, hvis de har brugt super lang tid dernede på at lave den der quest, der er dernede under. Jo, og hvis den synker, så bliver de jo teleporteret tilbage jo, uden alle deres ting. Skal vi lige stå og kigge på lorter, mens det synker? Ej, det er smukt. Det er faktisk lidt smukt. Også fordi det er vores erfaring. Men det var det, vi så tidligere, tror jeg. Det er de ikke synker. Nej, det gør de. Jo, den synker nu, ikke? Ja, tak. Let's go. Ja, det var skørt. Ej, det er dårlig stil. Ja, det er så dårlig stil, det. Ej, nå. Ja, det er sker. Okay. Det må da være bedre. Vi er bare tæt på os. Vi skal ikke få vores mission op. Vores mission er vigtigere end mission over natten, ikke? Altså, det er da helt klart derfor, vi gjorde det her. Fordi vi var super bange for, at de ville komme og ødelægge vores mission. Ja, det var jeg. Altså, bossman ting. Ja. Yes, dude. Okay, nice. Kan han spise? Jeg kan ikke ramme for shit, man. Okay, sindssygt. Right for... Skeleton order. Det er den her, der går for... Hvad var den går for? Den går for sådan 6.000 eller noget. Jeg fik mange penge der, dude. What? Nå, shit. Og så... Oh my god. Det er en kæmpe lang en, du har fundet her, dude. Goodness, dude. Ja. Så lad os gøre det, man. Nå,
Det var part 1 af den her Sea of Thieves playthrough, let's play, halløjse ting, vi kører, ikke? Men følg med i part 2. Haha, det er ikke som man siger det. Hvad siger man? Hjælp mig. Det er også lige noget, fordi der er en hej. No fucking way. Oh my god. Følg med i part 2, hvor det hele går ned, mand. Oh my god, fuck, oh my god.